Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. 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 Cat. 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 Kanin. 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 Frø. Frø. Frø.
frø. Hest. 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 Vred. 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 Hun. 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 Dør. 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 Klasseværelse. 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 Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. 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 Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. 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 Krit. Krit.
Krit. Krit. Blomst. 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 Lehm. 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 Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Krit. Krit. Blomst. Blomst. Lehm. Lehm. Hånd. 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 Ansigt. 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 Øer. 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 Oi. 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 Nisse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Øer.
Øer. Øj. Øj. Næse. Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Marmelade. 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 Vand. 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 Fisk. Fisk. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Marmelade. Marmelade. Vand. Vand.
Mælk. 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 Undskyld. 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 Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld. Brun. Brun. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Gå. Gå. Fortælle. Fortælle. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje.
Holde øje. Efterår. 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 Sæde. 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 Opkald. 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 Sted. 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 Lave. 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 Et hår. Et hår. Et hår. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Et hår. Et hår. Ben. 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 Købe. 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 Bage. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koge. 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 Løb. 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 Spille. Spille.
Spille. Spille. Skære. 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 Skrig. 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 Ben. Ben. Købe. Købe. Væge. Væge. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. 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 Syn. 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 Takke. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Hoppe. Hoppe. Syn. Syn. Takke.
takke. Have på, vente, vente, fangst, fangst, overskyet, overskyet. Dans, dans, vask, vask, hold op, hold op, vær, vær. Vær. Tegne. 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 Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lilla. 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 Ved. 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 Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved.
Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. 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 Godt. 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 Igen. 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 Snavset. Snavset. Snavset.
Snavset. Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. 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 Dårlig. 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 Alene. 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 Nu. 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 Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. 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 Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. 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 Bliv. Bliv.
Blev. Blev. Hårdt. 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 Ren. Ren. I. I. Trist. Trist. Sød. Sød. Let. Let. Kort. Kort. Høj. Høj. Bliv. Bliv. Hårdt. Hårdt. Ung. Ung. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Langsom. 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 Gul. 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 Færdig. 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 Hed. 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 Gammel. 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 Grøn. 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 Sort. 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 Grå. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. Lang. Langsom.
Langsom. Gul. Gul. Færdig. Færdig. Hed. Hed. Gammel. Gammel. Grøn. Grøn. Sort. Sort. Grå. Grå. Blå. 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 Bryst. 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 Elefant. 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 Slange. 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 Delfin. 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 Våd. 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 Lav. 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 Skulder. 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 Blå. Blå. Bryst. Bryst. Elefant. Elefant. Slange. Slange. Delfin. Delfin. Våd. Våd. Lav. Lav. Skulder. Skulder.
tand, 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 knæ, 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 albue, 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 to, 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 to. Tommelfinger, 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 tilbage, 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 tilbage. Mail, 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 tandlæge, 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 tandlæge. Læge, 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 arme, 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 arme. Tand, tand, knæ, knæ, albue, albue, to, to. Tommelfinger, tommelfinger, tilbage, tilbage, mave, mave, tandlæge, tandlæge. Læge, læge, arme, arme, politimand, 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 politimand. Brandmand, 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 bund, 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 bund. Familie, familie, familie,
Familie. Farfar. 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 Bedstemor. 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 Forældre. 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 Mor. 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 For. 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 Unge. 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 Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. For. For. Unge. Unge. Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Nevø. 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 Notesbog. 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 Penalhus. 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 Taske. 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 Saks. Saks.
Saks. Saks. Blyant. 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 Viskelæder. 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 Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskelæder. Viskelæder. Lineal. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Lineal. Lineal. Lim. Lim. Morgenmad.
Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Dyrt. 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 Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. Skjorte. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Dyrt. Dyrt.
Sokker. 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 Fodbold. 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 Cykel. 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 Sport. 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 Punkt. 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 Spørg. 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 Læs. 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 Prøve. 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 Lagermad. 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 Forstå. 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 Sokker. Sokker. Fodbold. Fodbold. Cykel. Cykel. Sport. Sport. Punkt. Punkt. Spørg. Spørg. Læs. Læs. Prøve. Prøve. Lagermad. Lagermad. Forstå. Forstå. Skrive. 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 Tænke. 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 Tale. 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 Fylde. Fylde. Fylde.
Fylde. Ros. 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 Ankomme. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. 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 Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Betale. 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 Undersøgelse. Undersøgelse.
Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. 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 Hugge. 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 Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Hugge. Hugge. Få. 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 Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke. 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 Mailing. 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 Tage. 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 Håber. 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 Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Få. Få. Finde. Finde. Kontakt.
kontakt dyrke dyrke mailing mailing tage tage håber håber smil smil tur tur skubbe skubbe følge efter følge efter følge efter følge efter bekymrer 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 søn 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 had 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 undskyldning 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 trøm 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 sælge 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 låne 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 råbe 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 kærlighed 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 følge efter følge efter bekymrer bekymrer søn søn had had undskyldning undskyldning trøm trøm sælge sælge låne låne råbe råbe kærlighed kærlighed
God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer. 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 Dræbe. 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 Børste. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. Inviter. Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. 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 Blæsende. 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 Post. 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 Grim. Grim. Grim.
Grim. Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. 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 Besøg. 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 Sætte. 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 Sende. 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 Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Post. Post. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Sende. Sende. Ørn. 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 Sur. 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 Tyk. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Sy. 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 Tørstig. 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 Begge. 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 Baglæns. Baglæns.
baglæns, baglæns, svag, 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 svag. Rundom, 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 rundom. Ørn, ørn, sur, sur. Tyk, tyk, et kors, et kors, sy, sy, tørstig, tørstig. Begge, begge, baglæns, baglæns, svag, svag, rundom, rundom. Stærk, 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 bag, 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 bag. Ret, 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 tynd, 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 tynd. Sulten, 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 billig, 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 billig. Røg, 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 lige, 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 lige. Hul, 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 låse, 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 låse. Stærk, stærk, bag, bag, ret,
ret, tynd, tynd, sulten, sulten, billig, billig. Røg, røg, lige, lige, et hul, et hul, låse, låse. Store, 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 sammen, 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 sammen. Roman, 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 før, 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 før. Grund, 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 sejr, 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 sejr. Formue, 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 trin, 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 trin. Pa, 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 pa. Sommerfugl, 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 sommerfugl. Store, store, sammen, sammen, roman, roman, før, før. Grund, grund, sejr, sejr, formue, formue, trin, trin. Pa, pa, sommerfugl, sommerfugl,
Tårn. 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 Gifte. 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 Mod. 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 Bro. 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 Skat. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Ært. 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 Klar. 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 Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro. Bro. Skat. Skat. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. Vild. Ært. Ært. Klar. Klar. Yay. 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 Ligge. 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 Stolthed. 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 Bombe. Bombe. Bombe.
Bombe. Måltid. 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 Glæde. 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 Chef. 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 Besked. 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 Blod. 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 Mønt. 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 Jage. Jage. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Chef. Chef. Besked. Besked. Blod. Blod. Mønt. Mønt. Kæmpestor. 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 Fængsel. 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 Scene. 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 Stemme. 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 Kyst. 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 Muskel. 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 Tidsplan. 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 Frisk. Frisk.
Frisk. Frisk. Helt. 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 Vagt. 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 Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. Vagt. Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 Et frygt. Et frygt. Et frygt. Et frygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. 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 Myg. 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 Indsamle. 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 Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede.
billede. Efrygt. Efrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bede. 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 Efly. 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 Helt vildt. Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede. Efly. Efly.